Vi er hos Brugs Bazaar i Silkegade, hvor vi faktisk arbejder hver dag. Og det er derfor, vi hver sommer vælger den her venue. Vi har ikke en plan B, og vi diskuterer heller aldrig om sommerkollektionen skal vises i gården. Jeg tror, vi tænker, at selvfølgelig skal ind og solen, det bliver godt vejr. Som udgangspunkt er jeg altid meget inspireret af bevægelse i tøjet, og det er jo perfekt at vise det her. Dels fordi der er et magisk lys om sommeren, især på en dag som i dag. Og så blafrer det sådan sakte i vinden, florlette stoffer, hvilket jeg synes er meget, meget smukt. Og så synes jeg, der er noget meget fantastisk i faktisk at vise tøj udenfor. Det er ofte der, man bærer det. Klassisk, den er florlet, den er tailored, man låner fra pigerne, man låner fra drengene. Og så er den stylet med to greb, de magiske sko og de der slips. De her flotte silketørklæder, man kan sige, nærmest vel egentlig godt kunne være lånt fra en herregarderobe, som vi styler både pigerne og drengene med, før man får den der forbindelse mellem de to forskellige linjer, der er i huset. Åbningsaffittet skal jo være signaturen for kollektionen, og der har vi så valgt de tre første outfits som sådan en lille historie, som faktisk har noget at glemme. Der er noget, der er meget mat, noget, der er kort, noget, der er langt og meget drenget, drapey, og så endelig at vise plissen, som jeg viste tidligere som nummer tre outfit i aprikosfarvet. Så det har sådan ligesom været tanken at så lege med de der slipsedetaljer. Og den idé er så lige pludselig fra at blive et bindebånd omkring halsen, lige pludselig blev det til bælter i bukser. Man kunne binde de der små slips på masser af måder. Så det er sådan også blevet lidt den røde tråd for stylingen i kollektionen, sammen med de der glimmersko, både til piger og drenge. Holder enormt meget af at lave ting, man løfter op på et niveau med gode materialer, flotte farver. Omvendt kan jeg også bare enormt godt lide, når man tager tøjet på, føler sig comfortable og kan bruge det hvor som helst, når som helst. Hvis jeg skulle vælge ét item fra kollektionen til pigerne, vel at mærke, så ville det være den her fantastiske sag, som egentlig er meget, man kan sige, sådan en lidt sådan hovedpiece, som samler meget godt hele inspirationen på kollektionen, og det viser også lidt. Det jeg talte om før, når den kommer ud og går i gården, så er den magisk, fordi den flagrer rundt. Og det er meget plissé og de her florlette materialer i en af yndlingsfarverne, den lyse aprikos. Og så egentlig principielt set det med, at man bare lige kan kaste en kjole på, og så ser man magisk ud. Så det er lidt en tanktop, kan man sige, og en kjole. Og der tror jeg sådan meget sigende for den måde, jeg arbejder på. Jeg kan godt lide, når tingene er upræsentiøse, men smukke. Jeg arbejder egentlig aldrig nogensinde med sådan nogle ikoner for mig som mennesker. Jeg tror, det er mere en fornemmelse indeni, man har, at man føler sig godt tilpas, når man tager tøjet på.